Hej og velkommen til min markbalance. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i mark nummer 3. Det er en mark, der skal være vinterraps på. Der har været vårbyg som forfrugt. Den er på 20 hektar, og den har et JB-nummer på 7. For at finde næringsbehovet, så går jeg ind i vejledningen om gødskning og harmoniregler. Her så finder man vinterraps. Vi har et JB-nummer på 7, så vi skal finde kvælstofnormen. Den er 226 på kvælstof, så jeg skriver kvælstof ind her. Fosfor og kalium, det er 26 og 84. Dem sætter jeg også ind i. Svovl, det er som udgangspunkt, siger man, det er 10% af kvælstoftallet, så det har jeg rundet op til 23. Så er der en kvælstofprognose. Den finder jeg inde på landbrugsinfo. Den har jeg fundet her. Så kan vi se her, hvor meget ekstra man må tildele i vores område. Og vores område er grønt, det vil sige B, og vi har et JB på over 4. Det vil sige, at vi må tilføre 10 kg kvælstof mere per hektar. Dem skriver jeg her. Så i alt har den et gødningsbehov på 236 kg N, 26 fosfor, 84 kalium og 23 svovl. Vores husdyrgødning, det er svinegylde, og vi har 3 produktionsgrene i vores, så det vil sige, det er noget blandet landhandel, så vi har taget et normtal, som sådan var ikke gennemsnittet, for det vil være forkert. Vi har 9.000 slagtesvin, så vi har hældt lidt til slagtesvinenes side her, men vi har fundet normtallene inde herinde. Og her der er der 4,89 kg N per ton gødning, og vi har sagt 4,3, fordi så har vi nogle smågris, som trækker gennemsnittet ned. Og det har vi valgt at gøre på alle 3 dele her, så vores normtal hedder 4,3 kg N per ton, 1,15 kg fosfor per ton og 2,5 kg per ton kalium. Vi har valgt at tildele 32,6 tons gylle ud på vores mark her til vinterraps. Så for at regne ud, hvor meget det giver, tager man 4,3 gange 32,6. Det giver 140. Så har vi en udnyttelsesprocent, som hedder 75. Jeg skal lige finde min lomregner. Så 140. Så man skal tage 75% af de 140. Divideret med 100. Det giver 105. Det var heldigt, det er også det, jeg har skrevet. Same procedure med de andre. 1,15 gange 32,6. Det giver 37. 85% af 37, det giver 31. Og resultatet med kalium giver 69. Så det her, det trækker jeg fra vores gødningsbehov. Det er, hvad vi tildeler med gylle. Så det vil sige, at vi mangler 131 kg N per hektar, og tildele, det må vi gøre med kunstgødning. Fosfor, det er meget normalt, at der er meget fosfor i svinegylde, så der kommer vi op og får tildelt, hvad vi skal der, faktisk plus 5. Kalium, der mangler vi 15 kg per hektar, og svovl har vi ikke rørt ved, så den skal vi også give lidt af. Jeg har inde på kornbasen fundet en flydende gødning, der hedder NS30 2. NS30 det vil sige, der er 30 kg. Ja, der er 30% kilo N i den her, og 2% svovl. Jeg vælger at tildele 60 kg N ved såning. Og jeg behøver ikke at bruge lommeregner. For at finde det,
så siger vi, hvor mange kilo kunstgødning vi skal give. Så det vil sige, at vi skal tildele 60 gange med 100 og dividere med den procentgrad, der er i. Det vil sige 30. Så vi tildeler 200 kilo kunstgødning per hektar. Og for at finde ud af, hvor meget svovl det så er, så siger vi de 2% svovl, der er, gange med det antal kilo, vi tildeler, og dividerer med 100. Det vil sige 4 kilo svovl per hektar. Så mangler vi 71 kilo N. Dem tildeler vi 1. marts. Det er det samme, så det ender med, at vi giver 296 kilo per hektar. Og marken i alt, det er jo bare gange det med 20. Det er sådan, jeg har valgt at lave min markbalance. Men det må vi jo snakke om, hvis du er enig. Hej!